velkommen til den her video. I dag vil vi gerne lave crossbar challenge. Ja, vi går bare i gang. Ja, vi går bare i gang, og det er 5 skud hver. Så rammer du overlæggeren. Nej. Det er min tur. Ja, din tur. Hvis du rammer overlæggeren nu, så er du nede. Jeg henter den. Og så... Ja. Ja. Jeg har haft 2 skud. Ja, du har haft 2. Undskyld. Og husk at abonnere og like. Tre skud for dig, Janne. Det er gamle trøje. Yes. Ja da. Det var bare sjovt. Det var dit 4. skud. Ja. Og det er bare sådan en lille bitte kort video, det her. Ja, det er ikke så langt. Og ligesom I kan se, hvad crossbar challenge det handler om. Så I selv kan godt. Yes. Det var bare heldigt. Ja, den er gammel. Og video, det er også, det er altså godt nok min YouTube-kanal, men vi har også lagt ud på Ja, også husk at like og abonnere. Waxsager.dk. Så sidste skud for mig, ja. Ja, så slutter vi af for den her video. Ja, hvis det kommer an på, om han rammer nu. Ja. Men YouTube, det var bare det for i dag. Tak for i dag. Husk at like og abonnere. Hej hej.